Hej så, her er det Mikkel Mouritzen. Vi er i Herning Styrke- og Motionsklub i dag, hvor vi skal snakke lidt om bicepstræning. Nu, biceps det er en af mine meget stærke punkter, så det er det, jeg får allerflest spørgsmål om. Hvordan får man store arme? Nogle siger, at det er genetisk, og jeg er her for at sige, at det er ikke korrekt. Jeg er sådan lige nu, at jeg nået de 50 cm arme, og da jeg startede med at træne for 4,5 års tid siden, der kunne jeg nå rundt om min arm. Så det er muligt at få store arme, ligegyldigt hvor du er rent genetisk. Det kræver bare benhårdt arbejde. Nu, i dag vil jeg tage igennem nogle af mine favoritbicepsøvelser. Vi skal snakke både form, hvad der går igennem mit hoved, når jeg laver øvelserne, hvor så til sidst vi skal snakke sets og reps. Lad os komme i gang. Den første øvelse, vi gennemgår i dag, det er helt standard biceps curl. Jeg har her en bøjestang, men jeg siger, bruger du en bøjet eller lige stang, det betyder ikke det store. Nu, det første vi skal snakke om, det er bicepsens funktion. En ting er at bøje armen. Den anden er at rotere i håndledet. Biceps den har to hoveder. Der er et langt hoved her på indersiden og et kort hoved på ydersiden. Og teorien er, at jo smallere du griber omkring stangen, jo mere i det korte hoved vil øvelsen gå i. Og selvfølgelig jo bredere vil det så gå i det lange hoved. Om den teori den er korrekt, kan jeg ikke svare på, men det jeg er sikker på, det er sørg for at variere dit grebslængde hele tiden. Her med curls, først du gør, når du løfter, det er at tænke på, at stangen den skal bringes op, lige under din hage og ned igen. Sørg for at komme helt ned i bunden og ikke stå der med et bøj i armen. Sørg for at komme helt ud, hele vejen op, under halsen og ned igen. Nu, der er kun én ting, du skal huske på, når du laver den her øvelse. En sætning, og det er, hold din albue i ro. Så længe du gør det, så vil du altid lave den her øvelse rigtigt. Fordi det du ser, det er, når folk for eksempel vil bringe stangen til deres pande, at så vil albuen begynde at ryge fremad, når de løfter. Og omvendt, folk der vil løfte rigtig tunge vægte, det de gør, det er, at de trækker først med nakken, og så skubber de fremad. Lidt overdrevet her, så egentlig vil det se sådan her ud. Sådan her, hvor biceps ligesom rokker frem og tilbage. Og det kan elimineres bare ved at holde albuerne i ro. Hold dem tæt ind ved siden, op lige under hagen og ned igen. Nu, det kan måske være lidt svært lige i starten at finde den her teknik, hvor du holder din albue i ro. Det du kan gøre, det er, at du kan skaffe en biceps blaster. Det er sådan en her. Kan være, at du har en i dit center, hvis du er heldig, ellers så kan du købe en selv. Men det den her, den gør, det er, at din albue simpelthen bliver låst i den her position, sådan så den ikke kan rokke sig ud af flækken over hovedet. Ellers er det samme princip. Det eneste du skal tænke på nu, det er at løfte med din biceps. Det her udstyr holder din albue helt i ro, så det skal du ikke tænke på overhovedet. Men sørg for ikke at blive afhængig af den her. Lær at gøre det uden. Næste øvelse. Den næste øvelse vi skal lave, det er et preacher curl, men med en lille variation. Det skal I se her. Et standard preacher curl, det vil være her, hvor I har albuerne på det skrå stykke, hvor I bringer stangen ned i bunden og op igen. Nu, det man ser rigtig tit folk gøre, det er, at de tager rigtig meget vægt på, så går de herned til, og så op igen. Eller at de går ned til det samme punkt, og så løfter de armhulerne fra bænken, og så kaster de vægten op igen. Nu, jeg laver ikke den her øvelse af to årsager. Den første grund, det er, at jeg føler, at mit biceps led kommer under en rigtig stort stress. Og den anden, det er, at min armhule den er fristet til at komme med op. Det kan vi eliminere på en meget simpel måde. Vi vender maskinen om. Nu har jeg vendt preacher-bænken om, og nu skal vi lave det, der hedder spider curls. Sørg for, når du sætter den på den, begrav dine armhuler ned i stativet her, sådan så dine arme ikke kan rokke sig ud af flækken. Begrav den.
tag fat i stangen og bring den hele vejen op under din hage og ned igen. Sørg for at komme helt ud i stræk og ikke bare lige stoppe hernede. Sørg for hele vejen ned og hele vejen op under din hage. Du kan ikke snyde på nogen måde, når du laver øvelsen på den her. Ja, det kan du godt, men det er meget afslørende, hvis du sidder her og rocker. Nå, lad os også snakke lidt håndvægte. Personligt bruger jeg stort set aldrig håndvægte, når jeg træner biceps. Simpelthen fordi, som vi talte om før, jeg har rigtig svært ved at holde min albue i ro, når jeg bruger håndvægte. Jeg ved ikke hvorfor. Måske på grund af den her ubalance, der er ved, at håndvægtene ikke er bundet sammen på nogen måde. Men fordelen ved at gøre det med håndvægte, det er, at du kan få et virkelig dybt stræk i din biceps. Netop fordi, som vi talte om før, bicepsen har to funktioner. En er at bøje armen, den næste er at rotere. Det kan du gøre her med håndvægtene, når du har dem. Så når du ligger her, i det du kommer op, så roterer håndvægtene indad mod dig selv. Og sørg for på vejen ned, rotere dem lige så stille ud igen, når du kommer ned. Og op igen. Roter. Og husk, at de skal ikke kastes rundt. Det skal gøres med kontrol, sådan så det er bicepsen, der virkelig bliver squeezed. Og ned igen. Roter lige så stille ud af. Ja. I kan se, jeg ligger her på en skråbænk. Simpelthen fordi jeg kan mærke, når jeg begynder at lave curls med tunge håndvægte, så har jeg en tendens til at bruge ryggen lidt for meget og står og svinger lidt. Så derfor lægger jeg mig her ned, sådan så jeg ikke kan rokke mig, sådan så biceps den bliver isoleret så meget som overhovedet muligt, når jeg kører her. Og det sidste vi gennemgår nu, det er kabler. I kan se, jeg står her i kabeltårn. Jeg har et håndtag i hver side, og vi skal til at lave nogle curls ind mod hovedet. Nu, når jeg træner biceps, så har jeg sådan, jeg laver 4 øvelser, hvor 3 af dem er frivægte, og 1 skal enten være i maskine eller kabler. Nu, fordelen ved kabler, det er, at du har konstant et stress på biceps. Altså når du er i bunden, så er der stadigvæk stress på. Og når du kommer op i toppen, er der også stadigvæk stress på. Så derfor laver jeg det her typisk som den aller sidste øvelse. Når du stiller dig her, sørg for at komme ind langs maskinen og ikke stå tilbage eller fremad, sådan så det er brystet eller skuldrene, du trækker med. Stil dig i midten, bring håndvægtene ind mod hovedet og ud igen. Og igen, sørg for at holde dine albuer i ro. Ikke lad dem komme ned eller opad, når du står her. Hold dem i ro, hold skulderbladene nede, ind mod hovedet og tilbage igen. Nu, det her det er typisk den kabeløvelse, jeg laver. Enten det, eller også så tager jeg preacherbænken, kører den ned her til kabelstativet og står og laver preacher curls med et kabel, fordi det får jeg virkelig en god sammentrækning af. Men det vigtigste med bicepstræning, det er, at du kan mærke, det går i. Og her til sidst snakker vi sets og reps. Nu, en ting er at lave alle øvelserne korrekt, som vi har gjort her i dag. En anden ting, det er, hvilken set og rep range vi skal ligge i, fordi at træne arm rigtigt, det er ikke svært som sådan. Men det jeg har erfaret, det er, jo stærkere min biceps den er, jo større er den også, jo mere fylde er der. Så derfor mener jeg, kør tungt med den her. Ikke alt for meget mind-to-muscle træning. Selvfølgelig, mind-to-muscle, det er et rigtig godt redskab at gøre brug af. Men lige præcis med arme, fordi de bliver brugt så meget, som de gør, så tror jeg, det er meget vigtigt virkelig at få dem overloadet. Køre rigtig tung vægt, og så kør dem så strikt, som du overhovedet kan. Jeg ligger typisk mellem 5 og 8 gentagelser som absolut max. Og så er det andet med sets, fordi der er mange, der siger, at biceps det er en lille muskel, den er nem at overtræne, så hold sættene lave. Og nu igen, det er min erfaring det her. Men jeg laver som absolut minimum 20 sæt i ugen med biceps. Simpelthen fordi der skal noget stress på, den skal overloades, sådan så den kan vokse. Så den her ting med, at du må kun lave 9 sæt i ugen, for mig, i mit hoved, der lyder det som noget pjat, fordi jeg kan ikke nå at få et pump, eller bare det mindste stykke stress på 9 sæt, og slet ikke i ugen. Så sørg for, vær ikke bange for at køre mange sæt,
Og vær ikke bange for at køre lidt tungt. Din biceps den kan godt holde til det. Selvfølgelig er du vant til at gå og køre 15-20 gentagelser, så sørg for at trappe stille og roligt ned til de her 5-8 stykker, hvis det er det, du gerne vil forsøge. Held og lykke med det. Her er det Mikkel Mogensen. Jeg takker af.